Hjertelig velkommen til quiz i en hornlygte. Et historisk opgør, hvor fire nysgerrige mennesker forsøger at finde ud af, hvem der ved mest om historie. Nogle af spørgsmålene er svære, andre er direkte umulige. Derfor bliver der ikke kun givet point. Det kan jeg vel godt bare tage igen. Så kan man klippe det ud bagefter. Ja. God aften og rigtig hjertelig velkommen til quiz i en hornlygte. En lille historisk dyst, hvor fire mennesker forsøger at finde ud af, hvem der ved mest om historie. Nogle af spørgsmålene er rigtig, rigtig svære. Andre er direkte umulige. Derfor bliver der ikke kun givet point. Hvis vi nu alle sammen enes om, at for nu hedder det point. Det er meget nemmere, det tror jeg. God aften og rigtig hjertelig velkommen til quiz i en hornlygte. En lille historisk dyst, hvor fire velfungerende mennesker forsøger at finde ud af, hvem der ved mest om historie. Fordi nogle af spørgsmålene er svære, og andre er direkte umulige, bliver der ikke kun uddelt point for rigtige svar. Man kan også få et point for særligt kreative og opfindsomme svar. Tre af aftens fire gæster ernærer sig ved stand-up komik, og den ene bestyrer politikens liste. Så hvis I har grinet af den, så kan I aften se Lars Dallager quizze, mine damer og herrer. På hold med Jesper Juhl. Og de to mennesker dyster mod på min venstre side, Sanne Søndergaard og Lasse Rimmer. Velkommen til jer alle sammen. Skulle vi komme i tvivl om noget som helst undervejs, vil vi konsultere herren, der sidder umiddelbart til min venstre side, tidligere bronzevinder ved VM i Jeopardy, og i aften Fakta Supervisor, Carsten Wiedemann. Så er vi i gang. Aftens spørgsmål kredser om et enkelt hovedtema, og nu får I et klip, mine damer og herrer, og ud fra det klip skal I se, om I kan gætte, hvad hovedtemaet er. Når I mener, I gerne vil svare, så markerer I ved klokken, og svarer man rigtigt, får man retten til at svare på første spørgsmål. Her kommer klip nummer 1. Jesper Juhl. Introklippet lige med den sorte der med et sigtekorn på, det er meget Mickey Mouse-agtigt. Men klippet får mig til at tænke western. Så dit bud er? Western. Westerns, det er korrekt, mine damer og herrer. Det er Vilde Vesten. Ja, aftens hovedtema. Så nemt. Så er vi i gang. I har vundet retten til at svare på spørgsmål nummer 1. Det lyder, hvor vildt var det egentlig? Nej, pis. Dårligt fra start. Der er nemlig kommet nye undersøgelser. Hvor vildt var det egentlig? Ja. Lad os lige tænke os om. En ting er blevet skudt. Så er du død. Det er ikke specielt vildt. Altså, de fleste var jo bønder og farmer. Hvor vildt er det, kan man så spørge, ikke? Spørgsmålet er, om det ikke er ekstremt kedeligt. Fordi hvis du tænker på tiden inden vestentiden, der stak man hinanden ned. Der var en kamp. Man havde måske 8-9 sår. Det er spændende. Hvis du kigger for eksempel på 50 Cent, han blev skudt 9 gange. Det er spændende. Men vestentiden har jo været en kedelig tid. Hvor det er en duel. En dør. Så går man ind og spiller poker. Altså. Jesper Juhl er i gang med at pille hele fundamentet for aftens udsendelse. Ja. Det er jeg lidt utryg ved. Så du hævder, det ikke er så vildt igen. Du er på vej over en forkert retning. Det var vildt for Billy the Kid. Men prøv at han hedder også The Kid. Hvor vildt kan det være, når man er det barn? Altså, pas på barnet. Pas på drengen. Hvad vil du gerne sige? Altså, et barn med et skarpladt våben for helvede. Det er sgu da pænt farligt. Det vil jeg lige sige, at når Sanne Søndergaard markerer, så skal man lige give hende lidt ekstra tid, fordi der er... Sanne Søndergaard vågnede i morges. Prøv lige at sige noget, Sanne. Jamen, det er lidt pinligt. Altså, Sandes stemme er også lidt programmets udtryk for, hvor dygtigt de synes, jeg er, at de tænker. Ja. Selv med en medspiller, der stort set ikke har nogen stemme, regner de med, at vi har favoritværdigheden. Nej. Sanne, hun har samme stemme som en bordelmutter i vestern-tiden, ikke? Ja. Men jeg er nødt til at skride ind her, drengene og pigerne, fordi det var faktisk rimelig vildt. Og det er vi nødt til at tro på, for ellers er der ingen quiz. Okay. Og en af grundene til, at det var rigtig vildt,
Og det her spørgsmål, det er til begge parter, så klar ved klokkerne. En af grundene til, det var vildt, det var, at James W. Marshall, han fandt noget guld. Han blev bedt om at bygge en savmølle for John Sutter, og i forbindelse med opførelsen af den, så fandt han guld. Og måske bed han i det. Men hvorfor gjorde han det? Lasse? Fordi ren guld er blødere, end man regner med. Det er korrekt, mine damer og herrer. Ren guld. Ren guld er en smule blødere. Rent faktisk er det så blødt af 24 karats guld. Det kan man ikke rigtig tilvirke smykker af, fordi det er simpelthen for blødt til, at det holder formen. Hvorfor laver man så guldtænder? Fordi nogle mennesker godt kan lide blødt mad. Ved jeg ikke, der er nogle mennesker lever af suppe. Hvad ved jeg? Så ældre mennesker ved ikke helt, om det er et lille stykke toast eller en ny plumpe. Alle er vinder, kan man sige. Men hvad er guld egentlig for en størrelse? Hvorfor var det, at folk risikerede liv og lemmer for dette ædle metal? Vi tegner et, ja, det er et ganske kort portræt af guld. Der er så mange af dem på tv i øjeblikket, så vi holder det kort, og det gør vi ved et lille klip. Bagefter skal I fortælle mig noget om klippet, så hold godt øje. Det er den dårligste hestesko, jeg nogensinde har set. Men det er ren guld. Og det er en mand, der sidder og tænker, det var klippet. Harpe bliver givet fint i morges. Ved I, hvad det var, det der? Nej. Udover at det halskæde. Det var danefæ. Gammel dansk ord for herreløst gods. Men hvad tror I, det vejede, det danefæ der? Vejede det A, 445 gram, B, 870 gram, C, 1317 gram, eller D, 2450 gram? Du må svare tre gange nu. Guld er tungt, så det er et af de sidste to svar. Det er enten 1300 eller 2400, og ved du hvad, Sane? Vi svarer 2400, fordi vi skyder efter toppen. 2400, cirka 2400 gram. Så er det halvsmykke for små 2,5 kilo. Ja, ja, det tror jeg på. Seriøst, undskyld mig. Prøv lige at høre. Det har sandsynligvis været fra en periode i tiden, hvor vi var ret ekspansive og godt kunne lide at ro rundt i joller og prøve at invadere byer rundt omkring. Det der, det har også været en form for træning til daglig. Så meget guld har Danmark simpelthen aldrig haft, tror jeg. Jo, 2400 gram. 2400 gram. Ja, men det kan ikke passe. Vi tror ikke på, det 2,5 kilo. Ved du hvorfor? Lige et. Fordi det er 2 kilo mere. Fordi jeg har set hiphopper, de har guldkæder på, der er 4 gange større end det der. Så hvis det er 2,5 kilo, så render de rundt med 60 kilo. Du er inde på noget af det rigtige, så jeg skal der. Det er en af de tre andre muligheder. Ja. Det er tæt nok til mig, mine damer og herrer. Ej, hvad er det? Hvad er det rigtige svar? 13. Det er selvfølgelig 400. Hvad siger du? Han er journalist. 420 gram. I siger det mindste? Ja. 445 gram? Ja. Ja. Så er stillingen 2-1 til Lars og Jesper. Ej, 2,5 kilo guld kunne det godt have været. Ej, også fordi han holdt det med fingerspidserne. Selvfølgelig har det vejet 2,5 kilo. Ja. Gjorde sådan her med det. Hvis det nu havde været bronze, så havde det Danefæ. Været... Danefæ. Det sjove det er, at det er det vemmeligste skældsord, jeg nogensinde har hørt på det her. Ja. Jeg har aldrig hørt nogen til det hårde. Det er fra gamle dage, det der. Men hvorfor hedder det Danefæ? Var man en idiot, hvis man havde det? Ja. 60% dansker, 40% tumpe, hvis ja. Du hedder sådan. Altså typisk var det jo noget ret værdifuldt, som blev fundet af en landmand i en plovfur et sted, og så afleverede han det til Nationalmuseet. Så er man en idiot, jo. Ja, så er man en fed. Ja. Jeg er lige nødt til at bryde ind en sekund, fordi jeg har flere spørgsmål. Oh. Det vilde vesten inkluderede også Texas. Og i dag står Texas for 36% af USA's samlede forbrug af mad. Det er... Der er markeret. Idioter. Ammunition! Det er i nærheden! Våben! Hvad som fører til? Våben! Flere våben, det er rigtigt, som fører til? Blodtransfusioner! Jeg ved det ikke! Henrettelser! Henrettelser! Åh, ja! Texas står for 36% af Amerikas samlede forbrug af henrettelser. I det gamle antikken kunne man blive henrettet ved messingokse. Hvordan fungerede en henretning ved messingokse i antikken? Jeg gætter på, at oksen vejede 2400 gram. Det er mit bedste bud. Yeah. Oksen var noget større. Okay. Jeg gætter på, at den var meget mere, så dummede man den bare ovenpå dem. Men vi skal ikke gætte oksens vægt. Vi skal... Jo, ja, det behøver vi ikke. Det er en slagterquiz, det er på DRK. Det er noget andet. Vi har trykket igen. Ja! Tryk og tal højt, Sand. Jamen, jeg gætter på sådan noget lidt ligesom sådan noget jul og stejle, hvor de simpelthen bliver trukket i stykker ved hjælp af en... Altså to messingokser, der står helt stille. Nej, altså... Au! To okser, der står stille, hiver i mine arme. Au! I skal mere i retning af nutidens kuglegrillssystem.
Ah. Lasse. Man blev lukket inde i en hul messingokse, og der blev tændt et bål under oksen. Der kommer et lille billede her af Lasses fuldstændig korrekte svar. Ej, hvor er det flot, Lasse. Prøv at se det her, mine damer. Må jeg også bede om ikke bare et point, men en skriftlig undskyldning for Carsten Wiedemann for det danefæ-udbrud, han kom med for. Det tager vi bagefter. Det er sådan en baby, jeg har det, hvis en kvinde sidder i en bil, hvor der er varme i sædet. Og på den hyggelige note fortsætter vi med spørgsmål nummer 7. Klar ved klokkerne, begge hold. Når man har markeret, må man svare. Hvem er herren her? Her. Ej. Vi var først. Hvad vil I sige? Det var Abraham Lincoln, det her. Det er fuldstændig korrekt, mine damer og herrer. Abraham Lincoln er det rigtige svar. 3-2 til Lasse og Sanne. I får muligheden for at svare på et par supplerende Lincoln-spørgsmål. Ja. Udover at være den højeste præsident, han var 6'4", rundt regnet 1,394, var han også den første præsident til tre andre ting. Til at dø, eller til at blive... John Wilkes Booth skød ham i teater. Så den første til at blive skudt, det er rigtigt. Ja. Han var... Hvad har han ellers gjort? Var han den første præsident kun med tænder af træ? Det var interessant. Var der ikke noget med, man havde tænder af træ dengang? Og han var pænt gammel her, så han skulle nok have haft det. Det er derfor, han ikke skudder. Men vi er med noget i ansigtet, så du er inde på det rette. Skæg. Skæg, mine damer og herrer. Okay. Første præsident med skæg. Er det sidste noget med udseende? Er det noget politisk? Ja, det sidste er noget politisk. Det er noget politisk. Altså, han forbød slaveri, men var han den første til det? Andre havde prøvet, men ingen lyttede. Ja, altså, han var den første republikanske præsident. Nå. Så er vi over hos Lars og Jesper. Our American cousin. Er det spørgsmålet? Ja. Hvorfor siger jeg Our American Cousin i teaterstykket skrevet af briten Tom Taylor? Altså, hvis vi kender briterne, så har de jo formentlig lavet en eller anden form for teaterstykke om det her. Og det er jo altid en musical derovre, ikke? Ja. Så lad os tænke på et syngespil. Masser af folk iklædt kattedragte eller sådan noget stil. Men så, hvordan er det forbundet til Abraham Lincoln? Tænk sig, at det ikke er svar nok. Jeg kommer i tvivl om du ved det. Er det her en af dem her, hvor du ikke ved det? Jeg har en lille smule oplysninger stående på mit kort. Og jeg ved, I er så tæt på at have dem. Okay, han var den første republikanske valgte leder. Som og hvad er mere familiær med det end Margaret Thatcher? Kan de have været kusiner? Jeg ved godt, det er ikke samme tid. Men hvordan tror du, teaterstykket Our American Cousin hænger sammen med præsident Lincolns for tidligt afsluttede liv? Nå, for tidligt afsluttede liv. Nu hjælper du os lidt. Ja. Jeg hjælper jer en lille smule. Men det er ikke meget. Men hvorfor, det er også din holdning. Det siger noget om, at du er demokrat. Eller er du også republikaner, siden du synes, det var for tidligt afsluttet for os demokrater, synes jo, det var på passende tid, den mand han... Det der, det er som at se mig til en eksamen, hvor jeg prøver at gennemføre det, uden at afsløre, at jeg ikke kan læse tekst. Vil Lasse og Sanne have mulighed for at gætte? Oh, please, ja. Vil du sige det? Ja, han blev skudt, da han så det teaterstykke i ryggen af John Wilkes Booth. Nemlig. Rejser så op og ro på noget. Sanne Søndergaard fortæller os, at Our American Cousin var teaterstykket, som Lincoln overværede i Ford's Theater, da han blev skudt af John Wilkes Booth, skuespiller og sydstatssympatist. Den skulle vi have. Og som et rigtig, dumt svin. Må jeg sige det her? Han var et rigtig dumt svin. Som rigtig mange mænd på Lincolns alder ved, så er det tit en bedre skæbne at blive skudt, mens man er i teateret med sin kone, end det er at se hele forestillingen. Det er det. Det kan være, det er sandt. Han døde med et smil på læben. Er I klar ved klokkerne begge hold? For nu kommer der et spørgsmål, og man må svare, når man har markeret. Han blev skudt i scene 2 af tredje akt. Spillede stykket videre. Ja. Ej, præsidenten er lige blevet skudt. Ja, men hallo. Nå, jeg troede, du mente aftenen efter. Nej. Stykket blev stoppet, og man kunne desværre ikke gøre noget. Nu har I muligheden for at sætte jeres storhed op mod Abraham Lincolns intelligens. I får første halvdel af et Lincoln-citat, og så skal jeg bede jer om at færdiggøre det. Sanne og Lasse, Lincoln sagde, ødelægger jeg ikke mine fjender, når? Når jeg inviterer dem barefod til middag, og ikke har samlet Lego-klodserne op fra gulvet.
for eksempel. Det er virkelig ubehageligt. Ja. Det er en ondskabsfuld måde. Det er ikke noget dårligt bud. Du er faktisk om end mere kreativ, end Lincoln er. Han var lidt mere, det var lidt mere politisk pondusrelateret. Ødelægger ikke mine fjender, når jeg... Jamen, altså, han har i hvert fald citeret for at have sagt noget med, at han hellere vil have sine fjender tæt på. Det er ham, det er fra. Ødelægger jeg ikke mine fjender, når jeg... Elsker dem. Gør venner af dem. Ødelægger jeg ikke mine fjender, når... Du skal stole lidt mere på dig selv, Lasse. Det er fuldstændig korrekt. Det er fuldstændig korrekt. Citatet lyder, ødelægger jeg ikke mine fjender, når jeg gør dem til mine venner. Bum. Lincoln sagde også, giv mig 6 timer til at fælde et træ, og jeg vil... Giv op? Nej. Lav en fiskestang. Giv mig seks timer. Det ville være et imponerende projekt. 6 meter højt egetræ. Bum. Fiskestang. 6 timer til at vælge et træ? Hvad er det så for et træ? Giv mig 6 timer til at vælge et træ, og jeg vil fælde en hel skov, for det er den type, jeg er. Nej. Var det sådan, McDonald's startede? Han vil gøre noget smart, fordi han vurderer ikke, at opgaven kan løses uden først at løse en anden opgave. Ah. Nå, ja, så vil jeg give mig 6 timer til at fælde et træ. Og så noget med at få lavet en økse også. Og jeg vil finde en økse først. Ja. Giv mig 6 timer til at fælde tre. Jeg vil bruge 5 timer på at finde en økse. 4 timer på at slibe en økse. Yes! Den er god nok! Ja, ja. Lincoln sagde, giv mig 6 timer til at fælde et træ, og jeg vil bruge de første 4 på at slibe en økse. I fik et enkelt point. Siden mordet på Lincoln i 1865, så er der flere præsidenter, som er blevet forsøgt attenteret. Går den, Carsten Wiedemann? Ah, det gør jeg sgu. Det er onsdag, det er sent. Han er blevet attentateret, og det blev Ronald Reagan også i 1981. Og har man ikke set, hvordan det gik for sig, så kommer der et lille klip her. I didn't know I was shot. In fact, I was still asking, what was that noise? I thought it was firecrackers. And the next thing I knew, Jerry, Secret Service, had simply grabbed me here and threw me into the car, and then he dived in on top of me. When I walked in, they were just concluding a meeting in the hospital of all the doctors associated with the hospital. True, when I saw all those doctors around me too, I said, I hope they were all Republicans. Det er overskud at slutte med en lille vits. Lasse og Sanne, det var John Hinckley, som skød Ronald Reagan efter bare 69 dage i embedet. Men hvorfor gjorde han det? Han gjorde det, fordi han var lidt forstyrret. Han havde set Martin Scorsese's film Taxi Driver, og han ville, ligesom Travis Bickle i Taxi Driver, imponere Jodie Foster. Og det forstyrrede Jodie Foster så meget, hun trak sig tilbage fra sin filmkarriere i 2 år for at gå på universitetet. Det er fuldstændig korrekt, mine damer og herrer. Var det, fordi han blev skudt, så det er ikke noget at spøge med. Du fik bare det rigtige svar. Ja, ja, men vi spøger heller ikke. Vi får bare det bedste ud af et næsten mor. Og var det fyldestgørende nok? Hvem skal man så skyde for at få Nick og Jay til at trække sig tilbage? Ja. Han overlevede heldigvis, gjorde Ronald Reagan. Vi har et klip mere. For en af de danskere, som dragede til det vilde vesten, da der blev fundet guld, han hed Jens Møller Børglum. Derover kaldte han sig James Miller Borglum. Han giftede sig med 2 søskende. Han var mormon, og han fik en søn, som lystrede navnet John Goodson de la Moth Borglum. Kunstnernavn Goodson Borglum. Det er mange oplysninger, men de er nødvendige for at finde ud af, hvad han byggede. Han gav sig nemlig i kast med et ret vildt projekt i Amerika i 1927. Det er noget af det mest ikoniske amerikanske stykke kunst. Det er til begge hold. Kom, skyd, ja, tryk. Det er lidt vildere end at lave ansigter i papmaché. Det var det. Oj, men der er markeret derovre fra. Oj, det var listig markeret, for hjælpen kom lige efter. Snedigt. Vi tænker, det mest ikoniske amerikanske bygningsværk, det er Golden Gate, så det er vores. Nej, det er ikke vores gæt, fordi det er... Oj. Ja, det er alle ansigterne der i væggen der. Mount Rushmore. Ja, Mount Rushmore. Ej, nu sagde du det. De er bagud derovre. Østholdet er en smule bagud. Den går til Lars og Jesper, denne her. Lasse, han laver meget fyldestgørende svar. Vi siger bare, alle de der ansigter i væggen. Men han påbegyndte nemlig bygningen af Mount Rushmore, og hvis man ikke har set det her, så var det faktisk rimelig vildt. Og har vi et lille klip af det? Ja da. Arkeologerne påstår, at disse bjergsider ved Mount Rushmore i USA har eksisteret i over 40 millioner år. Her har man skabt et mindesmærke for en række af Amerikas største præsidenter,
der måske vil blive stående i andre millioner af år. Det er i hvert fald et holdbart materiale. Skulpturen er udført med livet som indsats. Det farlige, men fremragende arbejde er for længst tilendebragt. Disse optagelser stammer fra de spændende dage, hvor skulpturerne blev skabt. Det var Mount Rushmore, som Otto Leisner sagde, det vil nok blive stående i andre millioner år. Og lad os håbe, han har ret i det. Der var noget bemærkelsesværdigt ved det her projekt. Ikke bare det størrelse, men også noget i forbindelse med tilblivelsen af det. Rent menneskeligt sundhedsmæssigt. Hvad tror I, det var? Sundhedsmæssigt? Ja, når man tænker på, at det var så stort og så omfattende og så farligt et projekt, så var der faktisk noget, som ikke skete. Der var ingen død. Sanne Sønderog har ret. Der var ingen mennesker, der omkom ved tilblivelsen af Mount Rushmore. Wow. Det ville heller ikke have været, altså, det ville også have været lidt skidt. Der var 4, der døde i Lincolns næse, ikke? Altså, det var en dårlig signal. Men der var ingen, der døde, og så siger I, at Vesten ikke var kedelig. Ja. Klar ved klokkerne begge hold. Hvem var de tre præsidenter på bjerget ud over Lincoln? Åh, oh, det skal man kunne, Oi. Det der. Jefferson. Washington. Washington. Og den sidste, så får I et point. Roosevelt? Nej. Roosevelt. Min nej, det er den ældste Roosevelt. Ja, selvfølgelig. Ja. Det er fuldstændig rigtigt. 10-4 er stillingen. Ja. Østholdet med Sanne og Lasse er en lille smule front. Men nu er der mulighed for, og det her det er en god runde for jer. For der er nemlig mulighed for at hente mange point på kort tid. Der er også mulighed for at sætte rigtig mange point til på kort tid. Det er en sand eller falsk runde. I må markere med klokken, når I vil gætte, om det udsagn, jeg kommer med, er sandt eller falsk. Fedt. Er I klar? Ja. I det vilde vesten lavede man sutter til spædbørn ud af det yderste af halerne fra klapperslangen. Sandt. Det er sandt. Det er desværre falsk. Det vil sige, at I har siddet og fundet på det der. Det kan da ikke stå. Man lavede sutter til spædbørn af små klude, man puttede grød eller brød. Eller lidt mudder i. Ej, det må du sgu indrømme. Det er også smartere end at slå en klapperslange ihjel for at få ja, jeg synes også, det er smartere. Ja. Spørgsmål nummer 2. I Bell County, Texas, ligger der en by ved navn Ding Dong. Det var bare for at genere dig. Jeg kunne se, du var ved at klappe. Hvad hedder det? Det er sandt. Det er sandt. Mine damer og herrer, Jesper Juhl og Lars Dalle er på tavlen. Og hvis man skal ringe dertil, så hedder det Ring Ding Dong. Der havde I fået et ekstra point, hvis I havde hittet på det. Ja. Grundet en bogføringsfejl blev de første 350 rifler solgt som gifler. Nej, for det hedder jo ikke en gifle. Nej, det gjorde de ikke. Nej, det gjorde de ikke. Nej, det er ikke sandt. Nej, det er ikke rigtigt. Det skulle også være sjovt, hvis rifler og gifler også rimer på engelsk. Ja, det hedder jo ikke en gifle. Det er falsk. Nej, det rimer guns and bombs. Rifler har altid heddet rifler. Ja, det har de. General Koster, her kommer et lille billede, undskyld. General Koster var ikke i særlig godt humør, da dette billede skulle tages. Nej. Det er sandt. Okay, det som jeg tror, vi skal slås op på nu, ikke? Det er, at vi ved ikke særlig meget. Men vi kan gennemskue den måde, de har bygget quizzen op på. Nu har der været en falsk, en sand, en falsk. Må ikke det bliver for klogt, hvis det så var en sand. Skal vi så ikke sige falsk? Jeg tror, de er så kloge til at ændre strategien på den måde. Ja. Jeg tror, det er ligesom at spille sten, saks, papir, men det kender rigtig ja. Godt. Ja, ja. Men lad os se, hvem der vinder til sidst. Så jeg skal sandt eller falsk? Vi siger falsk. Det er rigtigt. Han var ikke særlig dårlig humør. Han var faktisk i sin humør altid. Så det er rigtigt. Se. Vi har luder det nu. Han det var sådan en type. Med det måde, skal jeg sige. General Koster faldt jo ved floden Little Big Horn. Men der har siden været snak om at simpelthen bare kalde den Horn, fordi Little og Big jo teknisk set udligner hinanden. Sandt eller falsk? Det var et forsigtigt ring, Sanne Sønderborg, men det er ikke desto mindre. Hun har en forsigtig stemme, kom ja, helt ærligt. Ja. Vi tror, det er falsk. Vi tror, det er falsk. Det er falsk. Der er generelt ret stor tilfredshed med navnet. Lad os prøve den her. Da Sitting Bull var lille, fik han ofte ballade, fordi han hejste sin lillesøster op i en totempæl. Astrid Lindgren også skrev. Ej, come on. Ej, det fik han. Altså, jeg ved ikke bare, ikke bare fik han ikke ofte ballade. Jeg tror, han fik aldrig under ballade. Under tiden ballade. Nej, han fik aldrig ballade. Gradvis småballade. Det er ikke engang sket én gang, tror jeg, han har fået ballade. Det er rigtigt. Jeg vil også bare glæde op, Lasse, hvis han, man har sin
lille søster op i en totempæl, så bliver man ikke kaldt sitting bull. Så bliver man, du er ham, der hejser din lille søster op i en totempæl. Bull. Ja. Så bliver man kaldt bull fra Lønnebær. Det er ja. Det, man gør. Ja. En poncho var oprindeligt lukket i siderne, havde lange ærmer, blev åbnet og lukket fortil ved hjælp af knapper. Sandt. Nej, så havde det jo været en jakke jo. Det var jo det, koncept, man forsøgte at komme væk fra. Ja, men hvis man forsøgte at komme væk fra det, så kunne det være det i udgangspunktet. Jeg ville så gerne have, at I klarede det godt i denne her runde. Ja. Den sidste måde, tæller 3 point. Jeg siger bare, en poncho er den fineste måde, man kan undgå at smide tæppe ud på. Hvis det er slidt op, og der er et lille hul, tag det på. Gå udenfor. Den sidste i sand eller falsk runden kommer her. Udover at skyde Billy the Kid, var det også sheriffen Pat Garrett, som opfandt æggedeleren. Okay, hvad tænker du? Vi tænker, det lyder forsludret, ikke? Jo, det lyder en æggedeler i den alder. Hvornår var æggedeleren overhovedet fra? Hvornår har man brug for at dele sin æg? Dengang var det noget med at få den delt ud. Jeg har nu i dag... Man havde måske et æg til en hel familie på 7-8 mennesker. Ja. Så det kan godt være. Ja. Har du en familie? Jeg har en lille familie, men... Har I brug for at dele æg? Aldrig. Det er fordi, man var fattig dengang, så tænkte man, vi har et æg, så deler vi, så der er et lille stykke til hver. Ja. Man kan jo godt dele det æg, fordi det er underligt at bare putte et helt æg ind i munden. Æggedeleren, han kan jo godt opfinde en æggedeler, der ikke ligner den, vi har i dag, som måske bare var en kniv. Hvorfor en kniv, egentlig? Jeg synes, det virker. Jeg går med dig. Du tror på den? Jeg tror, dit svar er rigtigt. Ja. Vi tror ikke på den, gør vi? Nej, nej. Vi tror ikke på den. Vi tror ikke på det. Men det er faktisk falsk. Det er falsk. 3 point. 3 point, mine damer og herrer. Den tæller dobbelt 3. point. Det er godt, lige point. Det var en såkaldt triple bonus. Stillingen er 13-9, og der er mulighed for at hente et enkelt point på det sidste lille spørgsmål. Ja. Vi er allerede nået så langt. Har I hygget jer i aften? Ja. Jeg har hygget mig, ja. Sporadisk hygget. Det har været hårdt. Altså, jeg har en væsentlig lavere respekt for Jesper Juhl og Lars Dahlager, da quizzen begyndte. I det vilde vesten kunne de godt lide at ride. Faktisk så godt, at når de ikke selv red, så kiggede de på andre mennesker, som red. DR har et gigantisk arkiv af rodeo-clips. Vi har fundet det bedste. Ej, det skulle jo. Så vildt gik det for sig. Kom ikke her og sige, at det ikke var vildt. Klappe klokkerne. Sidste spørgsmål. I rodeo findes 3 discipliner, hvor et dyr forsøger at kaste det menneske, som sidder på dyrets ryg, af. Hvad er det for 3 discipliner? Lars og Jesper. Vi er kastet af en okse, ikke? Jo. Det er den ene. Vi er kastet af en... Tyr. Hest, det er den anden. Det er rigtigt. Og der er 2 variationer af kastet af hest. Ja. Der er den klassiske, og så den mere neo-nye... ekspressionistiske. Og hvordan er det nye, den nye metode er? Det foregår til jazzmusik. I får for okse, og I får for hest, hvis I kan fortælle mig de 2 hestevariationer, der er. Okay, så tænker vi lige om. Med uden sadel? Ja! Mine damer og herrer. Med og uden sadel. Det var det. Det var quiz i en hornlygte. Aftens vinder blev Sanne og Lasse. De vandt 13-11, mine damer og herrer. Giv dem en stor hånd. Tusind tak, fordi I kiggede med. Vi ses en anden gang.